Hej kære københavnske karmagæster, tusind tak for en fantastisk dejlig aften. Det er jo stadigvæk varmt, og jeg skal love for, at det ikke stopper nogen som helst karmagæster fra at danse igennem. Jeg sagde det også sidste gang, men altså karmagæster er bare ikke bange for at sidde. Det var faktisk sjovt, der var en, der sagde til mig, som havde læst det sidste nyhedsbrev, hvor jeg skrev om sådan glæden ved at svede. Så sagde hun til mig, ej Lone, jeg er altså også bare dem, når jeg sveder, så bliver jeg lykkelig. Det var sådan den der hjertefølte måde, hun sagde det på. Og så da hun gik her for tre kvarter siden eller sådan noget, så sagde hun så, Lone, nu er jeg svedt igennem. Nu er jeg lykkelig. Det, ja, I ved, sådan spontan, umoduleret livsglæde bliver man bare i godt humør af. Nå, men jeg har lidt taknemmelighedsbog at læse op af. Jeg er taknemmelig for sommerferie og gode bøger. Jeg er taknemmelig for kærligheden, der fylder mit liv. Jeg er taknemmelig for et fedt danseparty, Karmaklubben, som glæder mange mennesker. Jeg er, så er der en, der, så det er hende, jeg lige fortalte om, hun har skrevet svedig og lykkelig. Så er der en, der skriver, tak for Karmaklub og skønne danse med skønne mennesker. Dejlig livsbekræftende. Hørte for halvanden time siden, at en ven af mig er død. Godt at være i live. Tak for, at min ven var min ven. Så kommer jeg her og danser livet endnu mere ind. Karma knus. Det er det, jeg siger, både til karmafester og i alle mulige andre livs sammenhænge. Man ved fandme aldrig, hvilke situationer folk står i. Og derfor så er der så meget, desto mere grund til at behandle hinanden med venlighed og med åbenhed og med overbærenhed, for man ved sgu aldrig, hvad folk er stået op til om morgenen, eller hvordan deres liv var, da de gik ud af døren. Nå, men alle os, der lever her på jorden, vi må danse og fejre det privilegium, der er at være her. Jeg er taknemmelig for en fantastisk måde at slutte sin ferie på. Tak for en skøn aften. Kære Karmaklub, jeg er taknemmelig for en skøn aften og for at have det sjovt. Ædru. Jeg vil sige, i Karmaklubben kan man altså sagt til vores fester, man kan købe alt det sprut, man overhovedet kan hælde i sig. Men der er faktisk ret få mennesker, der er sådan helt fulde, og det er meget fedt. Det er så smukt. Jeg elsker at danse, men kommer ikke så tit ud. Det er en perfekt fest for os danseglade. Jeg er glad. Det er dejligt at være her igen, og det meste af musikken var dansevenlig. Det er Vagn, der har skrevet det. Dejligt at have dig tilbage, Vagn. Tak for endnu en skøn aften, som altid. Tak for en hyggelig aften. Tak for en super fantastisk aften, som aldrig vil blive glemt. Det er dejligt. Kære mennesker, jeg observerede lidt i aften, og det jeg observerede, det var blandt andet kære Birgitte Hjort, som er en af de søde mennesker, der laver karma middag før festerne. Hun kom med sin niece og med sin datter, så det er jo altid en fornøjelse at se generationer, der danser sammen. Det er så vidunderligt, at folk, der ikke tilhører det samme årti, at de kan dele deres danseglæde. Og så var der en rigtig sød gæst, som lige hævde mig i ærmet og trak mig til side og sagde, at det var første gang, han var der, og han synes bare, at det var så fedt, og han sagde, at han kunne se, at han sagde, her tør folk godt spørge hinanden om at danse. Og det, altså nu er jeg jo så vant til det, kan man sige, Karmaklubben kører på 6. år, men det er virkelig rigtigt, at folk danser altså. Og det er så fedt. Jeg er træt, kan jeg høre. Nå, hvad observerede jeg mere? Så observerede jeg mange glade ansigter i aften. Jo, der var da Safri Due blev spillet, ved den der. Er det sådan en trommesang, ikke? Så gik folk fuldstændig agurk. Det var simpelthen så fedt at se. Og jeg tænker, jeg vil ønske, at alle mennesker får den oplevelse. Hvis ikke selv de kan lide at danse rundt og sprede med arme og ben, ikke? Så vil jeg ønske, at alle, om ikke andet, bare ser på nogen, der gør det. Fordi den der livsglæde og overgivelse og sådan deltagen, altså given sig selv på et dansegulv, det smitter simpelthen bare. Man kan simpelthen ikke blive andet end inspireret og grebet af det. Så uanset om man er til at danse eller ej, så kan alle få noget af at komme til en karmafest i hvert fald. Jeg er i hvert fald rigtig glad for, at det findes.
Så kære mennesker, nu vil jeg begive mig hjem i seng og sove, og så vil jeg glæde mig til at se jer igen på fredag den 8. august, når vi har Karmaklubbens tredje mirakelfest, hvor vi fejrer af Christina, som er kørestolsbruger, når vi fejrer af hendes bevægelighed i kroppen af stedet i løbet af det sidste år. Men det hører I mere om på nyhedsbrevet. Ha' det godt, søde mennesker. Tak fordi I var der, og tak fordi I er så utrolig søde og venlige ved hinanden. Det er en fornøjelse.